Jeg hedder Marie Egholm, jeg er frisør og har arbejdet inden for frisørfaget siden jeg var 13 år. Og det er et krævende arbejde, og man står meget op, går meget rundt. Men det er et fantastisk arbejde, og jeg er vild med det. Og jeg løber meget nogle gange om ugen, og cykler til og fra arbejde. Det synes jeg er fantastisk at komme ud og cykle, inden man kommer på arbejde, og også efter for den sags skyld. For styrketrænet, og synes det er vigtigt at gøre noget. Man skal passe på sig selv, passe på sin krop, man skal trods alt bruge den resten af sit liv. Jeg havde en lidt speciel oplevelse første gang, jeg havde mine nye sko på. Det var meget anderledes. Fordi man er jo vant til, at man tager jo bare nogle sko på, ikke? Altså, så har man måske sine kondisko på arbejde, og nogle dage lidt pænere med lidt hæl, og tænker, nu skal jeg være lidt smart i dag. Og altid lidt ondt i hælene, og så har man lidt ondt i ryggen. Og så prøvede jeg de her sko, hvor man kan mærke, at det giver en meget mere bevægelighed, og man slapper mere af i kroppen på en lidt speciel måde, fordi man samtidig står og spænder med nogle rigtige steder. Det er lidt sjovt. Ja, det lyder sjovt, men det er faktisk en rigtig behagelig følelse. Man kan mærke, at man bruger også nogle muskler, mens man går og står, ikke? Det synes jeg faktisk er rigtig rart. Og man får slappet lidt af på en anden måde. Og jeg har ikke ondt i mine hæle og min lænd og alt det der, når jeg kommer hjem. Hvilket jeg synes er et kæmpe plus. Fordi det ved man også, at det er noget, der giver en på længere sigt noget positivt, ikke?